Hej med jer. Så kommer dagens budskab fra englene. Og i dag der handler det simpelthen om, at der foregår i hvert fald en hel masse ting i dit liv nu. Og det tror jeg har nævnt nogle gange nu. Og det er ligesom om, at det går lidt op og ned og frem og tilbage. Ligesom en elevator, der drejer op og ned. Og så føles det egentlig meget godt. Og så når det føles godt, jamen, så går det nogle skridt tilbage igen. Det er ligesom om, at der er lidt kaos. Der er lidt masser af forandringer. Og din krop den reagerer, og den har lidt ondt. Og den viser måske nogle tegn på, at der er et eller andet. Der er et eller andet, der skal ses på, der skal et eller andet, der skal gøres noget ved. Og det handler om, at du skal komme tilbage til dig. Du skal give dig selv mulighed, og det kan jeg næsten ikke sige, så der er virkelig nogen, der sidder og har det svært med det, så du virkelig giver dig selv lov til at mærke, hvem du er. Vi er alle sammen, der er nogen, der kalder ham for Gud og så videre. Jeg kalder det for den guddommelige kærlighed, fordi at det er ikke en fysisk person, kvinde, mand. Jeg ser det som en universel kærlighed, og den har vi alt sammen en forbindelse med. Det er jo også en del af universet, så noget det er større end større. Så den har du også connection til, det har vi alle sammen. Så det handler simpelthen om, at du kommer tilbage til dig selv, at du ligesom prøver at stoppe alt det her tankemøller, fordi det kan godt være, at din krop reagerer så videre, men der behøves ikke at være noget, der er alvorligt, eller i hvert fald, hvad du prøver på at få det til at være. Kom tilbage til dig selv, få skabt noget ro ind i dig, og dit tankemøller. Giv dig selv noget kærlighed. Hør noget meditation fra YouTube, som giver noget, som omhandler kærlighed og noget ro og så videre. Eller kom ud i naturen, hvor du kan være en del af af alle de der fantastiske væsener, der er. Vi er omgivet af ude i naturen også. Så alt hvad du kan gøre for at komme tilbage til dig i kærlighed, i noget som giver dig noget lys, som naturen og så videre, skal du bare give fuld gas med. Det er med til at du ligesom får ro til at komme ind i dig selv og mærke en ro, eller i hvert fald kan få noget ro, fordi så det også kan stoppe det her tankemøller og alle de her usunde tanker, som virkelig kører lidt i motorveje, lidt op og ned og frem og tilbage, og hvad skal jeg lige ind, hvordan, og altså det er virkelig sådan noget sådan noget ukontrollerbart, der foregår i øjeblikket i hvert fald. Og det har du heller ikke helt godt med, kan jeg i hvert fald mærke. Så accepter, hvem du er, og kom tilbage til dig i lyset og kærlighed. Kan du have dig en rigtig dejlig dag, og så tales vi ved til et nyt budskab i morgen. Hej.